Den færdig eksponerede risofilm, i det her tilfælde en 100 match, med papiret stadigvæk siddende på, er nu klar til montering. Hvis man vælger at købe den monteret, så får man den monteret, som det vil fremgå, når jeg er færdig her. Vil man selv montere den, så monteres den på et stykke 2 mm skummateriale, som er vandtæt og ikke udblødes på nogen måde. Og man opmærker det nødvendige, sådan at der i hvert fald er en god centimeters penge på hver side af motivet, og så der er noget at tage fat i, når den skal limes fast. På samme måde her i den anden ende. Sådan. Når rammen er opmærket, så er den klar til at blive udskåret. Det kan ske med en almindelig Stanley-kniv eller lignende, i det man bare med et pænt tryk skærer igennem rammen. Den nu færdigskårne ramme fjernes, og vi er klar til at montere selve motivet. Først trækkes den plastikhinde af, der sidder på materialet, og dernæst monteres der en dobbeltklæbende tape til startmonteringen. Når alt den dobbeltklæbende tape er sat på, så er vi klar til at montere rammen. Når man er tilfreds med opstramningen, man kan løsne og stramme ekstra op efter behov, så skæres den overskydende film af, så den kun lige akkurat ligger på den her centimeter brede tape. Skal rammen bruges til pulver, er det ikke nødvendigt at sætte gaffatape omkring. Men skal den bruges til flydende, og jeg monterer dem altid, dem jeg laver færdig, med en gaffatape, der sættes på til at beskytte tapen og få en jævn afslutning ud mod kanten. Når al gaffatapen er monteret, så skæres den fri i kanten og fjernes. Så står vi med den færdige ramme, og det eneste, der mangler nu, er at fjerne det påsiddende emne. Det vi har nu, det er et flot mønster, hvor alt det sorte fra kopien har dannet gennemslag her. Rammen er nu klar til at blive prøvet, om kvaliteten er i orden. Alle færdig monterede rammer herfra, de afprøves med et pulver, hvor man trækker pulveret igennem for at sikre sig, at der er et fornuftigt gennemslag, og det kan jeg se, der er her.
Så rammen er nu godkendt og færdig til brug.